Hej og velkommen til Danish Simple. Sammen lærer vi dansk. Interesseret i at få et job i Danmark? I denne video ser vi på ordforråd og dialog omkring at få et arbejde. Tak for at du har liket mine videoer og abonneret på kanalen. Og vil du høre en dansk joke, så se videoen til ende. Har du erfaring med computere? Har du erfaring med computere? Har du erfaring med computere? Ja, jeg har 5 års erfaring. Ja, jeg har 5 års erfaring. Ja, jeg har 5 års erfaring. Hvilket arbejde lavede du med computer? Hvilket arbejde lavede du med computer? Hvilket arbejde lavede du med computer? Jeg har udført databehandling samt tekstbehandling. Jeg har udført databehandling samt tekstbehandling. Jeg har udført databehandling samt tekstbehandling. Har du lavet designs? Har du lavet designs? Har du lavet designs? Kan du håndtere e-mails? Kan du håndtere e-mails? Kan du håndtere e-mails? Ja, og andre programmer. Min tidligere chef var programmør. Ja, og andre programmer. Min tidligere chef var programmør. Ja, og andre programmer. Min tidligere chef var programmør. Nogle gange kan du finde et job gennem rygter. I den følgende dialog er der flere stillinger ledige på en møbelfabrik. Denne fabrik søger folk. Denne fabrik søger folk. Denne fabrik søger folk. Hvad producerer de der? Hvad producerer de der? Hvad producerer de der? Hvilke jobs tilbyder de? Hvilke jobs tilbyder de? Hvilke jobs tilbyder de? Der er en kontorstilling og en anden i produktionen. Der er en kontorstilling og en anden i produktionen. Der er en kontorstilling og en anden i produktionen. Hvorfor spørger du ikke efter information? Hvorfor spørger du ikke efter information? Hvorfor spørger du ikke efter information? Hvis du har brug for at planlægge et møde, kan disse sætninger hjælpe dig. Jeg vil gerne planlægge et møde på onsdag. Jeg vil gerne planlægge et møde på onsdag. Jeg vil gerne planlægge et møde på onsdag. Du har 2 timer ledige om eftermiddagen. Du har 2 timer ledige om eftermiddagen. Du har 2 timer ledige om eftermiddagen. Fint. Planlæg det i konferencerummet. Fint. Planlæg det i konferencerummet.
rummet fint planlagt i konferencerummet. Sig det til min kollega, tak, og mind mig om det dagen før. Sig det til min kollega, tak, og mind mig om det dagen før. Sig det til min kollega, tak, og mind mig om det dagen før. Og nu til denne uges vittighed. Mor, mor, hvad hedder det, hvis dig og far ligger oven på hinanden? Det kaldes at elske, min ven. Og nogle timer senere kommer sønnen styrtende ind. Det passer altså ikke, mor. Det hedder en køjeseng.